OB skal forsøge at holde presset her. Ferreira mod til en indlægsmulighed ind mod Van Wert. Og nedfald Kasper Kusk. Der er straffespark. Ardi Nuslo smager på, hvad han så ind i feltet. Han synes, han så et straffespark til Tom Van Wert. Og dermed er jorden gødet for en drømmestart til OB. God indlæg. Først for Bertelsen og her fra den anden side. Mistænkt offside på det første indlæg. Frem mod sammenstødet her. Det skal selvfølgelig tjekkes, men der kan ikke diskuteres af. Hvis ikke han er offside, så er der straffespark for det fejlindgreb fra Lawrence Thomas. Det vil jeg helt klart også mene. Kommer simpelthen for sent og rammer Tom Van Wert i hovedet. Målmanden har ikke nogen særrettigheder herinde, bare fordi han har handsker på. Han skal stadigvæk lade være med at ramme andre i hovedet. Han er på den måde egentlig OB's topscorer. Han har scoret på 40% af sine chancer og skud, men det her får han ikke lov at gå videre med, for der er offsides. Altså, havde de været i fare for top 6? Simonsen med indlæg. Kan hente. Og forsøg på at smide den ind. Det bliver til et indlæg i to omgange. Appeller i sønderjyske lejren for, at han bliver fældet derinde. Der er som om, Peter Buch Christiansen. Frispark på Eskesen. I to omgange. Jeg skal love for, at Hallmann, han gør, hvad han kan. For dommeren kan se det frispark. Og give den alt, hvad de har i duellerne. Det skal man selvfølgelig heller ikke sige to gange til Talander. Den leg vil han gerne være med i. Vinderslev med et hårdt indgreb, og også for hensynsløst ifølge Ardi Nuslo, og derfor en advarsel til Rasmus Vinderslev. Eskesen kaster egentlig langt. Det er godt hættet videre. Forlænget! Andersgaard Jacobsen, den bliver reddet på stregen! Anden stor mulighed til den tidligere OB-bomber her på Aalborg Portland Park. Kan også komme med et indlæg, Andersgaard Jacobsen. Den løber lidt fra ham. Blankgaard med en afslutning, der går et stykke forbi. Håndboldredning, er det ikke det? Jo, men den er også lige på ham. Ja, det er den måske nok. Får jo egentlig... Jacobsen fra distancen, han havde set, at Rinne havde listet sig ud. Men ikke langt nok til, at det der kunne lykkes. Kasper Kusk søger ind fra sin position i højre ind og skal skabe spillet, som han har fået besked på. Afleveringen er fin til Samuelsen, der forsøger at liste sig vej igennem. Kusk på kanten, spidsvinkel, han får den klemt ind i straffesparksfeltet, hvor Sønderjyske får sparket væk ved Bangård til allersidst. Havner over i venstre. Lidt tilfældighed her, men undervejs og tæt på kan stuse den forbi Lawrence Thomas. Flot redning, faktisk. Magdal hente op på Hachi Wright. Det er ikke nogen dårlig idé. Godt lagt videre til Anders K. Jacobsen. Gartman gør sig bred. Kusk tipper den frem, og det er nærmest til sig selv. Kusk kommer rundt om Thomas. Kusk ind mod Van Wert! Og så rammer han sidenettet. Ja, det ligner, det skal være kontraangreb. OB skal håbe på, som her. Anders Jacobsen, han er frustreret. Han trækker også et gult kort her. Pritcher rundt om Mpindi. Udmærket indlæg. Pallesen trykker til den. Der er ikke mange mål, han scorer. For at skaffe noget, Pallesen. Pritcher ligger der. Børsting kommer på den. Der er et sammenstød derinde. Der er i hvert fald en kontakt mellem Børsting og så Simonsen, der slås som pladsen omkring bolden her. Det er en mulig hovedskade, i hvert fald til Simonsen, og derfor fløjtestøj. Den tror jeg, han skal ud og kigge på. Skal han ud og kigge Nuslo på? Den skal han. Yes. Ardi Nuslo skal ud og kigge på skærmen. Ja. Og vurdere den her for ny. Det er vigtigt. Han skal ikke tænke på, hvad han har set først. Han skal tænke på, hvad han ser på de her billeder. Og så skal han dømme ud fra det nu. Minutter for OB. Og potentielt også for Sønderjyske, og hvad de skal foretage sig i deres sæson. Ja. Det er det, han skal kigge på. Han har bestemt sig at udslå. Han har kigget på skærmen. Han dømmer et straffespark til OB. Straffespark til OB til allersidst. Det har været Sønderjyskes kamp overordnet set, men nu kan de tre point ende hos hårdt trængte OB, der ikke har vundet endnu i den her sæson. Simonsen. Lawrence Thomas har ikke reddet et eneste af de syv straffespark, han har stået over for indtil videre. Fossum scoret for nylig. Fossum sætter den! OB er på vej mod definerende 3 point og den første sejr under Cifuentes under dramatiske sidste sekunder her i Aalborg.
OB-sæson, der skyder sig ind i håbet om top 6 igen med den scoring her. Der er stadigvæk minutter tilbage af kampen. Den hårdt arbejdende nordmand er topscorer for OB, og det er for Sønderjyske. Går all in her, der er heller ikke andet at gøre. Alt hvad der kan kravle og gå, undtagen målmanden er med fremme. Panik derinde i straffesparksfeltet. Men her, se lige her. Øj, afslutning for Bort Finde. Og hvilken redning. Slutfløjt i Aalborg. OB finder den første sejr under Cifuentes. Og hele deres sæson er genoplevet ved et drama til allersidst. Imens Sønderjyskes håb om top 6.